Men Elias, kan du ikke lige fortælle mig lidt om, hvordan du fik ideen til skiltet? Jo, det er let nok, fordi når man kører rundt til alle mulige småbyer, større byer og så videre, så har de jo alle sammen et eller andet meget fint ord for, hvor dejlige de er og så videre. Og enhver snakker jo for sin egen lille Hassan med de skæve ben, som man siger. Og så er det, jeg har lært en ting ved tripwriting og film og manuskripter og sådan noget. Det er, at man skal ikke snakke så meget. Man skal vise det. Don't talk to me. Show it. Og det er så det, jeg har forsøgt at gøre her, at vise det i stedet for at snakke det. For der er der, det er der alligevel ingen, der tror på alle ordene. Dem er der masser af. Det er nemt. Til gengæld så synes jeg, at man kunne lave en lille fortælling over det her sted, som jeg kender efterhånden ret godt. Snart hver eneste hus i hele området har jeg siddet og tegnet og så videre. Så det har... Jo, det har været et meget langsomt job. Også mere langsomt, end jeg havde regnet med. Det har været også fantastisk sjovt. Og jeg må sige, er der en måde, man finder ud af, hvor man bor, så er det, hvad man sidder og laver sådan noget som det der. Det jeg tror, jeg kender hver træ i hele området. Men det er jo sådan, at jeg regner ud, at der cirka er 20 millioner kvadratmeter i det område her. Men hvert hus fylder vel omkring 200 kvadratmeter. Så det vil svare til, at hvis det skulle være rigtig størrelsesforhold, så ville det cirka hvert hus blive en kvart millimeter. Det ville blive en lille dum prik, som bare ville, det ville blive kedeligt. Så jeg har gjort ligesom de gamle egyptere, og at det, der er vigtigt, det gør jeg stort, og det, som er mindre vigtigt, det gør jeg småt. Og resten glemmer jeg. Sådan er det. Det var formanden for Stovby Amagerens lokalråd, Ole Flemming Lyse, der 25. september kunne afsløre et sjovt skilt ved indkørslen til Stovby fra Vejlesiden. Kunstneren Elias Nielsen har malet et meget detaljeret maleri over Stovby og Amagen, hvor han med sirlige finurligheder har afsat sin store kunstneriske præg. Elias har brugt rigtig mange timer på maleriet og har utallige gange været i marken for at få detaljer med. Maleriet er delvis finansieret med midler fra Erhvervsministeriets forsøgspulje, der har doneret 150.000 kr. Til Stovby Amagerens lokalråds projekt, Landsbyen som centrum for turisme. Beløbet er anvendt til dronefilm, foldere, nyt logo og maleriet udført af Elias Nielsen. Udover honoraret har kunstneren bidraget med rigtig mange frivillige timer til at udføre maleriet. Thank you.